Velkommen til Nordisk Smedejern, din smedekspert i Norden. I mange år har vi været kendt som lavpris smedejern og leveret kvalitetsprodukter til prisbevidste kunder. I takt med vores voksende ekspertise og ambitioner tager vi et nyt skridt fremad med et nyt navn og brand. Nordisk Smedejern. Vores nye navn afspejler vores ambitioner om at nå endnu flere kunder i Norden. Vi mener i al beskedenhed, at vi leverer de bedste smedejernsprodukter. Nu kan både nordmænd, svenskere og danskere få glæde af vores kvalitet og stadigvæk til de samme gode priser. Selvom navnet er nyt, er vi stadigvæk de samme dedikerede fagfolk, som hver dag står tidligt op for at give jer den bedste service til de bedste priser for vores lille kontor på Ærø. Fra små personlige opgaver til større projekter er vores mål at berige Danmark, Norden med smukke, langtidsholdbare løsninger i smedejern. Nordisk Smedejern, når du har brug for stærkt og holdbart smedejern med fokus på detaljen.